Blodbadet i Sarda, år 2. I begyndelsen af år 2 nåede general Kaper frem til den store handelsby Sarda, hvor hun dræbte byens 10.000 indbyggere og brændte hvert eneste hus ned til grunden. Det fik lovbringeren på andre tanker, og i frygt for, at det skulle gentage sig, overgav han rimstenen til druiden Zerubabel og den valeriske hær. Den røde rimsten var med en længde på 7 meter og en vægt på mere end et ton noget af en opgave at transportere, og den voldte en del problemer at få hele vejen hjem. Men i Valerien gjorde druiderne en vidunderlig opdagelse. Den, som rørte rimstenen under meditation, fik evnen til at fremsige de hellige bønner, som ærkeenglene havde givet Stesian under slaget om Anunnu.